Hvad er det, du laver, Martin? Jeg kunne slippe sin kagemand. Mm. Ej, mere trøje. Jeg tager min tigertrøje på. Jeg er lidt ved siden af en anden, så håber jeg, at den huber sammen. Ej. Det gjorde den. Og hvad er det, Martin? Det er bare det her. Har du slik på dig? Ja. Og du skal nok huske på, at du ikke stikker armen ind over. Ikke? Ved du hvad, skal vi ikke hente lige en klud, så du tager det af? Ja, så vil vi lige fint. Og han godt få det. Det må han. Har I snakket med hende om? I skal lige kigge, ja, I skal lige kigge, om han er på det. Nej, det er det her med alderen. Så må vi se. Den er lidt svær. Så er det snoren. Ej, er det ikke spændende, Martin? S-P-I-P-P-E-S-P-I-L. Ja, Okay, det er... har de i verden. Nej, okay, det er... Ja, det er så skægt. Nej. Okay. Ja, det. Han griner rigtigt. Okay. Okay. Morten, prøv at gå hen og se Martin Forsberg. Ja. Må jeg finde ud af, hvad Martin gaver her? Må jeg se, Martin? Må jeg se? Må jeg se? Martin, må vi prøve at se? Kan du ikke tage papiret af? Igennem det her lille hul. Nej, har du set, hvad det er? Hvad er det så? Ja, ja. Hvad er det så? Nå, det er tøjklemmer. Så du kan hænge tøj til tørre ude på snor. Prøv at vende op, så kan du se, hvad det er. Nej. Nej. Det er et fodboldspil. Må vi sige, at vi kan se, hvad det er? Det tror jeg, Martin er meget, meget glad for. Det tror vi også. Hvad? Ja. Det kan så få en Lars. Det er så, hvad nogen laver der i weekenden. Men det Så bøvsen. er ikke mig. Bøvser den ene lige nu. Nej, det er ikke mig. Vi var inde i Aalborg Zoologisk Have i går, hvor de har lavet en masse nye ting. Der er sølvleveren, de har fået sådan nogle små unger. Han er på. På størrelsen de to der faktisk. Og de kunne jeg har aldrig hørt en sølvlev bøvse. Så en rigtig bunderæbe. Sådan en lille unge der simpelthen vil få en hver havnearbejder til at pleje hendes bøvse også. Og vi stod simpelthen bare og skreg af de der Bøvsene. Der var han helt. Hvor er det unikt. Det var svært. moren kunne simpelthen komme med en, der fik mig på De har nok fået gul af det. Jeg tror, det er deres måde at snakke sammen på. Det var helt fantastisk. Det ser lækker, ikke også? Der står ikke over. Nej, lige før, der legede de alle sammen. Se også, Så gør de nok lige om lidt igen. der har sådan været stillet visse spørgsmålstegn ved, om der overhovedet var nogen, der kunne følge efter. Altså Jeppe, han kan godt lide det. Det var ret stærkt. Det er en fed helikopter, hva'? Hvornår var det, de begyndte? Du kan køre den Jule ned på... Siger de er... Jeg sad her. Hej Jeppe. Hej Jeppe. Hvad det? Hvad det? Ja. Nå, det var da en fed idé, morgen. Det er Hans og Jeanette, jeg har lånt. Hvis han... Hans og Jeanette. Ja, det. Ja. Nå, hvorfor så?
Det skal være rigtigt, ikke også, Christian? Men jeg går i skole. Det gør du. Prøv at se, der var det ikke så længe, I kan være sammen. Det kan I snart. Er det Går det mit? godt? Christian, går det godt? Så kan I lave underhovedet sammen. Er du glad for det? Ja. Det er jo godt. Så glad for at det er. Nå. Nå, Martin. Det er godt. Nu skal vi se, når Martin puster. Skal du trække vejret dybt ind, så du kan puste meget luft ud? Ja, ja. Du skal prøve ikke at bringe orden i min frisyre. Mere! Ej! Igen! Mere nu! Ej! Det var Martin i 2 forsøg. To kærester havde du. Hvad hedder de? Har du 2 kærester? Hvad er min kæreste? Ah, Martin har kun én kæreste, ikke også? Nogen kan se den kagespade, jeg lagde et sted. Hun hedder Emilie, ikke også? Kærespad. Kagespad. Så er der fri Det er det. Jeg tror, I skal have også. Du har ikke flag på. Det er lige. Ej! Ej, det var flot. Du har 3. Du har 3 på en kamp. Meget fint. Det var flot. Der skulle være en skarp kniv, som man fik til at skære. Skulle vi ikke spise den, Martin? Yes! Det er jo Martin, der har pyntet den. Martin, Det er meget flot. du må jo komme ind og fortælle mig, hvad du vil have, så skal jeg lave det til dig. Nej, du behøver ikke. Hun kan godt selv komme ned. Nej, hun kan godt selv. Hun er selv ikke på. Nej, hun kan godt selv komme ned. Når jeg siger, kan du komme ned, så går hun ned. Det. Så nu bliver du filmstjerne, Julie. Wow. Det er det kaos. Christian har lavet dig. Hele solen. Prøv at åbne den. Jeg tror godt, den kan. Den kan faktisk bare sådan af. Det er vi enige om. Hvad har du fået, Martin? Det var sådan her. Der ligger med dinosaurer i 99% af alle hans gaver. Kan du nok så ikke knække Korea for øjler? Hvor var kortet til den her? Ja, du vil Han er helt vildt sej. Ja, Hold da op. Morgen. det er ikke godt. Måske. Ja, man må sige, ja. Ja. Det er en god idé, du har tænkt mig med. Vi kan se, hvad skruer og sådan Martin. Hvad er det fra? Er det et spil? Hvad er det? Er det computer? Det er en blød og venlig dinosaurus. Er den ikke sej? Så den her skal til bånden med også. Det var den ikke så nemt, den opgave. Se, Rasmus også sej, den store der. Så er det der. Ja, ej, hvor er du ude. Jeg kan også spille at komme med om natten, hvor du kommer hjem til byen, og så skal jeg tisse, ikke? Og kommer til at smage til den der. Kald på politiet for sætten. Fint, hvad vil du ikke? Det er rigtig godt. Ved du hvad, den bliver Karl helt vildt med. Jo, han elsker noget, der lyser. Du skal ind og bygge hen. Ej, har I købt det samme? Er det ikke mærkeligt? Du får lidt skildpadder. Det synes jeg er mærkeligt. Overhovedet fuldstændig uden at snakke om det. Så kører den. Skal jeg ikke indstille, det gør den selv. Ja, det gør den selv. Og den optager nu. Okay. Fanden er det igen. Der.
Er der bare gang i jer? Er der bare gang i jer? Op at stå. Op at stå, Kan ja. jeg komme forbi? Du vil lige få et film. Jeg står op. Jeg ser. Det er fedt. Du har lidt mere. Ja, det er lidt. Jeg ser. Det er meget. Det er jo meget sjovt, fordi man kan nej, men jeg skal ikke bare blive vedtaget. Tænk på at vise, hvad I kan, i stedet for at hive klapper og alt muligt. Undskyld. Og ja, der er igen Lene. Nu har vi set de bukser. Skal vi se det? Kom lille skat. Kom. Prøv at se. Det er rigtigt. Det er bedre, du sidder der. Se. Og se, hvem der er der. Kan du se det? Nej, hvor er han sød. Hvor er han sød. Nej, hvor er han sød. Det er han. Snakker I så meget? Det er han så sød. Snakker I så meget sammen? Nå, bliver det for meget, skat? Bliver det for meget? Det er sikkert også lidt cool. Du ved det ganske godt. Ej, hov, op igen du. Kom. Godmorgen. Ja, se. Prøv lige at spørge konen. Hvor er vi skal til frokost i morgen? Det er noget, du handler om. I morgen er det bare lidt for fedt op. Eller varme, det er jo. Jamen, det er jo så dejligt at være til julefrokost. Nu har vi taget mange doske scener rundt omkring det her bord, ja. Folk de bare ser plopper ud. Snappe efter vejret. Hvad så, Karl? Hej, Karl. Nu skulle der en ny her, og du har ikke været med på filmen før. Ja, der er noget af nogle af dem der. Jeg plejer aldrig at filme ud og sætte en øl til de her jule. Det har du så i virkelig ret. Ja. Det er jo aldrig hent mig før. Nå, den her hovedorm, skal den ikke ned? Ved du hvad? Kom ikke an til jer for fotografen. Ja. Skål, fotograf. Hvad så Det er er der? meget orm, der er mere at gøre. Havs er mere Tak for fuld. dig, hvad? Kan fotografen selv? Skål. Gudskelov, gudskelov. Så hældte han det ind gennem forsvarsvinduet. Nej, det kan have nogle forsvarsvinduer. Hvad lærer du, lille børn? De skal jo lære det. Spis en træpind. Nej, nu kommer Jeppes mad. Jeg tror, vi skal sætte ham et sted, for han kan slet ikke finde ud af det, når der er så mange. Du skal huske det der mus i midten, skal jeg lige også. Jeg har det, og jeg fik det med i skyndingen. Det er så ikke være en frikadelle i midten. Lige se, om han spiser med sin sandwich. Jeg ved ikke, hvad han spiser. Jeg er så heldig, jeg synes, du kom med en netto på. Og først vil du lige have Martin med. Martin, du skal ikke være i det fakkelhul. Skal stoppe. Ej, nu går du for langt. Stop der. Det er sejt, Martin. Nu skal jeg lige sætte den her op, så du kan se noget, ikke også? Sådan, det er meget bedre. Okay. Okay, action! Det er din tur. Nu skal du efter hende. Du skal løbe efter. Ja, det er Så skal jeg flyve. I skal slås. Lige vente så. Lige vente så. I skal slås. Jeg forestiller mig godt, du. Hvad handler det om? Skal de op og befri prinsessen, eller hvad? Det skal, hvad det hedder, Gratja. Hvem er uhyrte? Hvem er... Han er ude af det. Så prøver du bare på at hoppe over. Okay, Martin, stik uhyret, den djævel. Okay, stik mig. Der er en af så skal du skades det ud. Jamen, det er godt nok kun en plastiksabel, men du kan jo ikke trække den ud alligevel. Det er oppe i min sofa, jeg har sagt. Har I helt styr på jeres rolle? Har I helt styr på jeres rolle, hæfter, eller hvad? Yes!
Nu skal du lade Martin køre. Nu skal du lade Martin have svært at løbe efter. Nu skal du løbe efter os, Martin. Hvad så med lille Arne i barn? Wow. Fjord. Nej, fjord på. Man er min, man er ude. Og hvad er det finder du lige? Martin, du går øje med, at der er nogle lys, der brænder op i tanker inden. Det må de nemlig ikke. Til mig. Det er så lidt Eller farligt. hvad med i pynten? Det må de heller ikke. Der må slet ikke gå ild i noget som helst. Hey, du vil lige have brændt mine fingre. Ja, det er Ja, flot. det skal du også minde om. Hvis jeg er ved at brænde mine fingre, skal du også tjekke os. Så du må bare gøre det. Ja, der er I skal fortælle mig, om der er nogle lys, jeg har glemt at tænde. Hvis du der må tænde den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Der er faktisk vildt meget, jeg kan tænde. 14. Nu må tænde 14. Ja. Det er et stort. Du må ikke se den. Nå, det er den. Og den. Må jeg også se? Der er mange lys, der skal huskes. Det er jo nærmere på. Nok. Der er også den. Du skal også hjælpe mig, Karen, med at fortælle, hvorfor nogle lys jeg ikke har tændt, ikke også? Ellers skal det godt være, at jeg oversætter. Nå, så læg det ned, og så går det... Christian, han gjorde det med næsen. I hele. Det gjorde jeg også. Du kan også gøre det med næsen. Kan du Man gøre skal det? meget helt for mig, altså... Nej, jeg prøver Jeg at gerne have gøre det det. slukket, inden vi kommer så vidt, vil jeg sige. Altså, hvis det bare er en gren, skal vente til, at den her er lige pludselig. Vi har prøvet det nogle gange. At der går ind i en gren. Ja, men det er så godt. Hold op, I er dygtige til at puste ud. Ja, jeg vil også prøve. Det er helt vildt. Jeg prøver at tænde. De tager... Jeg prøver at tænde lidt. Hvornår sidder vi med julegrød? Så kommer det var mit øjne, så kan julegrød er bestemme. Prøv at være dejligt på Stående her. Det er alt for farligt med alle de her lys. Okay, du kan Flyt dig lige, Martin. Åh, det er mange lys her. Så skal vi til at tage Sådan er det. Men du skal bare blive der, vi har jo bare vores så dyrt op. Super. Det er fedt at tænde. Ja, Ej, Emil, nu skal du holde op. skal jeg tænde lidt. Ej, Emil mere. Den er gammel, jeg tænder. Nå, vi behøver ikke tage det, jeg kan bare forstå. Nej, jeg vil tænde. Jeg vil tænde. Holder du op? Jeg vil tænde. Emil, ikke mere nu. Ikke mere nu. Nej, du kan ikke. Ej, vi skal finde herinde her. Må jeg se, far? Kom her, så kan du se alt det, du vil. Må jeg se? Wow, ser det godt ud? Må jeg se, far? Lad mig så danse. Nej, jeg kan se det. Ser det godt ud? Sådan, ja! Kan du se? Jeg vil se. Ja, så kan I se dem alle sammen. Ikke så ud. Nej, ikke så tæt på. Hvordan ser du nu? Ja, det er det. Ja, det siger. Dejlig er den himmelblå. Stjerner blinker, og de smiler, og de vinker, os fra jorden op til sig. Os fra jorden op til sig. Det var midt i julenat, hver en stjerne glimte nat. Men der blev at skue en så klar
himlens bue, som en lille stjerne så, som en lille stjerne. Vil du hvad jeg gør? Jeg tror, at drikke indtil Marie lige er klar til at tage den ud af stolen. Det er så Karl. Ja, det er. Er der gaver nok? Ja, og med nogen der. Se lige, hvordan det står herude. Hvad er den her? Emil. Hvad er det? Er den her til Emil? Nej, den er til far. Jamen, den er ved at pakke din gave op, din tur. Ja, Emil. Ja, lov. Nej. Kom, skat. Jeg kan Ikke løbe herinde. Værsgo, Karl. Hey, virkelig vildt. Over sofaen. Til Martin og mormor. Christian, tag en af gangen. Kan du ikke se, hvor stort, så går du hen og spørger en. Måske lige hjælpe. Kan måske hjælpe. Værsgo, Julie. Den er til dig. Den er til mig. Men det var ikke. Er det? Hvad er det, jeg Her er Martin. Du skal lige blive med far, ikke også? Godt på. Hvad har du fået, Karl? 2 lig og et gevær. Til jul igen. Jeg fisker. Ja, tak. Kom så, du. Så Og hvad står der her? Det er også en stort skrift. Der står til Karl også. Værsgo, Karl. Jeg tror, jeg kunne ned i gave. Jeg tror, jeg kunne måske. Hvad er det, Emil? Hvad er det? Vi kan ikke gå nu. Prøv at se, der er noget på. Når den skal skrues ud eller sådan noget. Emil, gå herned til Helle. Kan du gøre det? Her, Thor. Det var også fra mig. Nå, squat. Tak. Kan jeg læse, Christian? Jeg har sagt tak. Martin. Fra Jeppe, Christian, Thor og Helle. Hvad er det? Er det til Emil? Farmor og pappa, ej. Jeg tror, det er noget, han har lavet selv. Kan du sige tak til Thor og Helle? Hvad står der her? Det er far fra Christian. Til din far. Til Martin. Det er så ikke. Jeg får sgu en gave. Jeg får kun en gave. Emil, får du mange gaver? Gaver. Bare åbne. Prøv at se her. Prøv at se, hvad det er.
En traktor og en majtasker og en fodervogn. Og en sårmaskine. Og en gyldespreder. Jeg tror, der er flere til dig, Christian. Der. Men du skal sige tak til mor og far. Tak. Og tak. Til kære Martin, glædelig jul. Ønsker du, at Karl, Ida og Julie? Her bare til dig. Prøv lige at se, hvad du har fået af Tore og Helle. Et kanalhus. Nej. Prøv nu lige at kigge på det, du gamle. Ja. Og med en trekantet lineal. Wow. Martin B. Det er ham. Tak. Tusind tak, Christian. Martin, du skal sige tak til... Emil, det til dig. Værsgo, Emil, det til dig. Karl, prøv at se. Karl, der står ikke noget her. Jo, det er til far. Den er med røg. Prøv at se, Karl, du må altså ikke bare gå hen og tage gaver, vel? Det her, det var overhovedet ikke til dig. Du må ikke tage. Er du med på det? De store, de skal finde gaver til. Emil, det til dig. Julie, kan du lige forklare på det her? Så sige, Karl, den er klar. Nej, se. Det er jo lige sådan noget, du har ønsket. Det var dejligt. Tak. 2. Ja. Vil Julie så hjælpe dig med den? Ja. Stille og roligt. Ja, men du er Hold da fast, Ida. Hold da fast. Jeg har en tåre. Og der er selv bakker. Vi kan faktisk få den op, fordi det Den skal jeg skrue den op. det er også Emil, du vidste godt. Den er til Emil. Jamen, Emils tog. Julie har lavet gaver til dig. Tusind tak. Til Julie fra far og farmor. Jamen det her fra. Tak. Det var godt. Nej, det er fra Julie og alle de andre. Det er en globus. En ægte globus. Spændende. Så kan vi se, hvor det er. Musse, har vil Jamen, det er Emil. Den har jeg godt hangt op. Det er kun, hvor du når deres navn. Den har vi Emil fået. Altså, nu samler jeg lige tre her. Nej, det tror jeg er min søster. Jeg tror, det er til Emil. Så går den til Emil. Hvad skal det til dig? Hvad skal det til dig? Må jeg få en slags? Ja, der er ikke nogen til jul. Det er Der står Det var den her far. Er det Emil? Helle og Tore. Tak jo igen. Det er så dejligt. Det var godt. Ej, har du fået en til? Vidste du da det? Har vi givet dig 2 Harry Potter-bøger? Nej. Jo. Det er farmor. Sådan er her i en film. Christian fra. Hvad står der her bort? Julie fra Julie. Der står til farmor fra Emil.
En bitte murarbejdsmand der. Du bare gå over på det der i længe sæk, eller i længe sæk. Tak, Jo. Er det en sej spil, du har fået der? Ja. Så nød det hele af hvidvinkel på. Så vi siger, at du får det hele med på en gang. Skiftmaskiner af. Og batterier her. Det vil jeg fik. Og den skulle ikke kigge ud i Nej, hvor flot. Skal vi åbne? Okay, så kommer jeg op. Så kan vi åbne. Så kan vi kigge på den samme med os. Så kan vi kigge på den samme. Ej, en flot tur, du har fået. Hvad har du fået? Se. Ja, men hvad er det? Ved du ikke, hvad det er? Er det ikke sådan en computer? Jo, det tror jeg, det er. Jo, det er en CD-ROM til computer. Det er strand. Så. Åbne strand. Så. Kan du holde den der? Ja, jeg fik det højere. Wow. Selv tak, Lasse. Så. Ups. Se, Morten, der har jeg batterier med også. Hvordan kan du lide sådan her? Ja, det har jeg Selv tak. det har jeg i en taske. Ja, i lige måde. Ja. Tak selv. Jeg håber, du bliver glad for det, Det gør jeg. som vi siger. Christian, tak for spejlet. Hej, lille. Fjernsyn. Der er også en blå. Det er meget tungt, egentlig. Jeg tror, det var Ting, ja, det er herfra ude efter. ja, det er hvidvinkel. Hvor er den? Har du tænkt, at han har fået det? Ja. Rio har han fået en Det der fra far for farmor, ikke også? og så har han fået et bræt af hus, og så har han fået et bræt og et stort hælde. Ved du, hvad han har fået det der, ikke? De der klodser. Har du prøvet det? Ja, prøv til det. Det har jeg faktisk i forvejen. Det her noget, der så dig til, at det er en af de små børn. Ja, det er meget vildt. Ja, godt. Ved du, hvad man har fået? De der tak også, ikke? Vi kan tage det kort, ja. Wow, hvad er en basic? Game Boy. Tak, du må få den her. Så se, du lige noget ned i slægten, tror. Jamen det har jeg lige gjort. Skal du ikke så sige, at det er så mørkt, tror? Det er ikke hjælpe dig i det. Hvor er de henne?
Og så er den lige knapper. Næste kommer ud her. Det kommer ud. Så tryk her. Wow! Og det er spredt af. Det er Emil. En bamse. Hvad er det? En bamse. Bamse er kylling, ikke også? Emil, du vil sige tak til Musse. Jeg vil sige tak, fordi hun vil give dig Bamse. Jeg vil sige tak, fordi han har fået den der Bamse. Og der er den af mig. Det er Bamse. Ja, og kok og kylling. Bamse og kylling. Martin, han fik. Nu skal jeg lige tænke mig rigtig godt om. Nu ved jeg hvorfor. Jeg har da glemt en pose. Jeg har glemt 2. Sikke en sej action, men du har fået mig. Ja, det er en, jeg har ønsket mig. Det er Action Man. Motorbike and Stream. Sejt. Ja, jeg kan fyre en giftpil af, ved at man trykker på en hvid knap. Prøv at se her. Pium. Den her fyrer kan af. Det er farligt. Nej, Martin, ved du hvad? Jeg har lige opdaget nogle flere gaver. Til mig. Til mig. Martin, der står, Martin. Se nu her, hvad der står. Til Martin fra Musse. Jeg glæder mig til at lyse. Nej, det her. Kom efter jeg er bedst med dig. Har du møde lavet? En ny guitar. En ny lærguitar. Nej, hvem har du fået en Musse? Tak til tak. Hvad har du fået? En guitar. En guitar. Det er en Action Man. Må jeg se, Martin? Jeg ser sejt med. Action Man. Action Man with the crazy on. What a mean mother you got there, dude. Hvor er der giftpilen gået? Vent, man trykker på den her hvide knap. Prøv at se, hvis man trykker på her. Ja, prøv at trykke her. Ja. Det er Det er vildt. Jeg må lige se, hvor det kan jeg ikke se på. Til Martin. Det kan den ikke, Ida. Den er for stor. Den er for stor, den kan ikke komme helt ned. Ida, vi kan da heller ikke prøve fjernsyn ned i en taske, den. Den er for stor. Jamen Ida, det kan jeg bare ikke hjælpe dig med. Den er for stor. Hvad er det klar? Det var på der. Vi kigger lige på den, der er roligt. Udeluk. Nej, det er sådan. Fuldstændig udeluk. Den kommer ind. Jamen, det er pelsen, man tager hårdt. Det er jo betingelsen, når man finder det frem, ikke også? Jamen, det ved jeg godt. Hej børn. Og det hjælper sig ikke. Hej. Flyt dig, Karl. Flyt dig. Hej. Det er også ved, at du kommer den her, der er ikke noget leje. Her, sådan. Hvad er det, I laver? Vi laver blomst. Vi laver glasmaling. Nå, glasmaling, ja. Jeg bliver nødt til at spørge, har I fået nogle gode julegaver? Ja, jeg har fået en af mine. Jeg er bare blevet så glad for alle mine julegaver. Jeg kan ikke bestemme, det hvad jeg vil sige. Hvad er I andre sige?
Jeg har fået lige hvad jeg ønskede mig. Det har jeg også. Jeg kan bare forstå, hvorfor jeg også fik det på PlayStation. Er det fordi, jeg har begge dele? Jeg ved det ikke. Fordi, og så... Russen er også i glade. Ja, Og det er jeg, forstår jeg. jeg er ikke ligeglad med mine gaver. Nej, I er glade. Jeg er glad for Nej, Krej. Skal du også med? Skal du også med? Ja. Martin, han sidder derinde. Jeg vil se Martin og Ida og Julie og Christian sidder derinde alle sammen. Der kommer... Så Martin har jo fået snakket med Ida. Hvad? Har du fået snakket med Ida? Du starter bare med at køre lige ned. Har du ikke set Idas julegaver? Ida, har du fået snakket med Martin? Så sidder vi bare i tre og Hvorfor er det svært at lave det stil? Fordi man skal lave map. Ja, men det er roligt. Vi skal ikke starte på